Så tager vi et spring herhjemme igen, hvor trods finanskrise, ja, så ser det faktisk ud til, at vi danskere vil bruge 8,5 milliarder kroner på julegaver i år. Og rigtig mange af de her julegaver vil blive købt i internetforretninger. Nu går vi bag om to meget forskellige af slagsen. Sådan her ser juletravlhed ud i en internetbutik. Og den kører så fra 5 morgen til 21 aften, for at vi kan følge med her i julehandlen. Robotten arbejder for proshop.dk på lageret i Aarhus, hvor den har travlt med at ekspedere de pakker, som danskerne har bestilt over internettet. Vi har jo PlayStation 3, vi har Wii, vi har iPods, vi har TomTom, vi har telefoner, vi har fladskærm. Vi har alt, hvad man overhovedet kan drømme om til at putte under juletræet i år. Et andet sted, så langt vestpå man kan komme, finder vi en af Danmarks mindre netbutikker. Her har vi så butikken Thy Netstore. Her på Bakkegården i Vestervig driver Conny Lundgren thynetstore.dk. Varesortimentet er eksotisk. Og det er jo alt lige fra røgelse og indianske ting. Jeg tror, vi er dem, der har flest indianske ting i hele Danmark til salg. Og det er jo buddhaer, og det er japanske ting. Conny Lundgren har haft ledegigt siden hun var barn. Derfor sidder hun i kørestol. Hun har ikke en 10 millioner kroners robot til at hjælpe sig. Fredspibe 2. Hvad er det for en? Ja, det er en rigtig stor luksus med perler på. Til gengæld har hun sin mand, Lars Lundgren, som ved siden af sit job som organist er pakkemester. Vi bruger genbrugskasser. Jeg fik en opringning fra en kunde, som sagde, at hun havde fået en kattelem, og det havde hun jo ikke bestilt. Og så kunne jeg alligevel godt huske, at den ordre, hun havde bestilt et Jesus-krucifiks, men vi havde pakket det i en kattelemskasse. ProShop, det er Michael. Tilbage i Aarhus startede ProShop i 1995. Netbutikken har et lager på 1200 kvadratmeter, og på en god juledag ekspederes der 2.000 ordre. Den årlige omsætning er på 0,5 milliard kroner. Vi har jo 2 gazellepriser her i huset, så vi vækster meget. Vi startede i 1995, og vi har ikke haft et år, hvor vi er bakket endnu. I Thy startede Conny Lundgren i 1999. Hendes lagerplads er 70 kvadratmeter stue, og på en god juledag kører Lars Lundgren på posthuset med 30 pakker. Hun kan ikke leve af Thy Netstores omsætning, men overskuddet har trods alt kastet en veranda af sig. Man kan se, at omsætningen stiger jo stille og roligt år for år, og begynder først sådan de senere år og være god, ikke? 2 vidt forskellige netbutikker, men fælles er de om begejstringen for danskernes stigende tillid til nethandel. Jamen, generelt så tager gode ting lidt længere tid. Fordi hvis man har en god oplevelse, så siger man til et par stykker. Har man en dårlig oplevelse, så siger man til en masse. Og det vil sige, at nettet har taget lidt tid at bygge op, fordi folk skulle lige føle sig helt sikre. De tør købe for mere, altså. For vi skal ikke meget mere end et par år tilbage. At når folk så bestilt noget, så er det som regel kun én ting. Og nu er det så måske typisk 4 ting for samme butik, ikke? Altså, og dermed en højere pris køber de for, ikke?